Ja, jeg vil gerne bevise sum- og differensfunktionen. Og det er to funktioner, og dem laver vi forudsætning af, at f og g går mod h, at de er differentiable i x0. Og så har jeg så skrevet de to funktioner op her, som er sætning 1. Det her med, at de er differentiable i x0, som så sådan her ud. Det her det vender jeg tilbage til senere. Så først så har vi så skrevet de her op. Og så vil vi først starte med at finde differentialkoefficienten for den her sumfunktion. Og det er, hvor vi lægger de to funktioner sammen. Så det kommer til at se sådan her ud, at delta y delt med h bliver lige med f x0 fx0 plus h slut bliver så plus g, som er den anden funktion vi havde, som så er som er x0, som ligesom før at x0 plus h, så er det præcis det samme vi skriver bare for g, så det er x0 plus h, som så bliver altså minus f af x0 minus g af x0. Og det her, det dividerer vi så med h. For at finde den her differentielle koefficient. Og det her, det er faktisk sumfunktionen. Så man kan lige skrive herude, at det er sumfunktionen. Og det er det, fordi at det er de to funktioner lagt sammen, som de nok også ligger i ordet. Og herefter så deler vi så brøken op i to, så der kommer til at stå det samme igen. Så den kommer til at hedde, kan vi skrive hernede, f x0 plus h til slut, som så bliver, minus, fordi vi har jo delt den op, så vi også skal ændre på fortegnet. Så det bliver minus f af x0. f af x0, ja. Og det deler vi så også med h, fordi vi faktisk bare har delt en funktion op i to. Og det plusser vi så sammen med, igen fordi vi har delt op. Præcis det samme, bare med g. Så der kommer til at stå g x0 plus h minus minus g x0, og så er også divideret med h. Så det er præcis det samme, der står. Og nu der kan vi så lave forudsætningen af, at som er ligesom tretrinsreglen, at vi lader funktionen gå mod h, og som er så også x0. Som vi så siger, at vi lader h gå mod 0, fordi nu har vi jo fundet grænseværdien, eller for at finde den her grænseværdi. Og vi har jo lavet den her vi har lavet igen en forudsætning af, at de begge har en grænseværdi, som så er det her h går mod 0. Så vi kan faktisk bare, at vi skriver den faktisk bare op igen, som vi så nu kan, når vi har lavet x0 gå mod 0, ja, eller h gå mod 0, ja. Så den kommer til at lyde sådan her. Delta y bliver så til f mærke af x0 plus g af x0. Og det er jo så nu, at vi siger, at den her grænseværdi, og så undersøger vi derefter et f plus g. Så det kommer til at se sådan her ud, at f plus g til slut er mærke af x0, som så bliver til lig med f x0
0 plus g x 0. Ja. Og bare lige for at opsummere, så er det jo så præcis det, som vi skulle bevise, som så vi har gjort ved det her, ved at vi først finder sumfunktionen ved at lægge de to funktioner sammen. Og det er jo så her, vi fandt den her grænseværdi. Og herefter så har vi så lagt begge led sammen, og så, og det er jo så en regneregel, som vi så ikke har lært endnu, som vi så bare antager, fordi vi fik en god idé. Og herefter så har vi så lavet h gå mod 0, og så har vi så delt funktionen op igen, og så har vi så sagt det her, og så ender med at ende ud i det, som vi skulle bevise.